Nächster Halt. Det var ikke, eller hvad? Jeg blev med sådan noget der. Thank you.
Oh, fuck. Der er glat. Thank you.
Ja. Du er... Nu skal jeg se, jeg er ved min post 7. Og... du er ved den sti her. Der er du. Så hvilken post skal du have nu? Så skal du ned ad den her sti igen. Tilbage. Men Svend, så du, hvor jeg peger på, hvor du er? Du er her ved den store bakketop. Det er den her. Kan du se den? Store bakketop på gul mark. Ned ad stien. Og så hen til den her. Eller der. Ja, god tur. Yeah.
Yeah.
Hej. Er du over på den anden gang? Yep. Og se solnedgangen. God tur. €20 for, at I ikke hjælper. Der. Ha!
fordi jeg reklamerer for et lille andet projekt. Når man nu har lavet et website, så må man godt reklamere for det. Det var fandme fedt. Det var godt. Tak for løb. Det var fedt. Det er ikke mig, der har været så meget derude, men vi har sørget for, at det er. Så ja. Og det tæller. Ja.